Velkommen til Betyder det noget? Podcasten, hvor vi forsøger at inspirere dig til at have flere samtaler, som betyder noget. Det kan være med din ven, din mor, din partner, personen, du møder til festen. Vi sidder ved Wave, som har lånt os det her flotte studie, som altid. Og mit navn er Søren Spændende. Mit navn er Marie Solberg. Og velkommen til, kære lytter. Velkommen til. Og velkommen til dig, Marie. Tak. Velkommen til dig. Dejligt at se dig. I lige måde. Ja. Det er sæson 2. Det er sæson 2, ja. Ja, det er svært at forstå, synes jeg. Ja. Du har sagt noget om, at vi skal i hvert fald op og lave 2.000 podcast, hvor jeg tænkte... 2.000? Nej, det var det 200. 201, okay. Fordi så har vi lavet et afsnit længere, end jeg gjorde, da jeg lavede podcast i 2000. Det kan godt være, at vi skal skale op, så at vi skal lave 2 afsnit om ugen. Ja, det kommer an på, hvor lang tid vi vil give det her projekt. Ja. Altså, hvis vi bliver ved i 20 år, så kan vi jo godt nå op på... Ja. Ikke? Altså også langt højere. Tror du, vi har nok at... Jeg gik og talte om, eller ikke tænkte på vejen herind, om vi to bliver ved med at have noget at snakke om. Fordi i dag er jo sådan en af de der afsnit, hvor det bare er dig og mig. Mm. Bare i anførselstegn. Ja. Bliver vi ved med at have noget at snakke om? Altså, det er mit indtryk. Altså, når jeg møder dig, så går snakken jo bare... Så sker der alt muligt. Ja, du kan provokere mig, og du kan få mig til at grine. Ja, det startede jeg med i dag. Ja. Det synes jeg jo er meget, det er meget fedt. Altså, der er også en fortrolighed imellem os. Ja, det opbygger man jo over noget tid, når man ved, altså mangler meget om hinanden, ikke? Så ved man jo også, at man kan bygge på, uden at det gør noget. Ja. Det er jo ikke, fordi vi ses så meget privat. Nej. Det er blevet en ting med vores Det er en gang om ugen, og så en gang om måneden. Ja, lige præcis. Eller sådan noget, den duer. Ja. Du tror på, at vi bliver ved med at have noget at snakke om? Det håber jeg på en eller anden måde. Får vi se. Ellers så kan man jo altid stille et provokerende spørgsmål, og så se, hvad der sker med det. Det kan du i hvert fald godt. Ja, i lige måde. Ja, og kan jeg også det? Ja, det tror jeg, alle besidder evnen til at gøre. Ja, jeg tror mere, det handler om at turde. Gør det. Ja. Se, hvad der sker. Se, hvad der sker. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, nogle gange, det godt kan være spændende. Og, du ved, jeg kan huske, jeg var til en fest ude hos jer på et tidspunkt, med en hel masse mennesker, jeg ikke kendte. Og så havde jeg på forhånd, fordi jeg synes, det er lidt svært, det der med at gå ind i sociale sammenhæng på den måde, så havde jeg på forhånd tænkt over en ting, jeg kunne spørge alle om. Så det var bare den samme ting. Ej, jeg synes, det er fedt, du planlægger. Jamen, det er en måde for mig at kunne være i de der situationer. Jeg har virkelig svært ved bare at lande i en stor social sammenhæng, og så få noget ud af det. Så vil jeg hellere sidde over et hjørne og kigge på. Nej, jeg er typen, der sætter mig ned med det menneske, jeg nu sidder ved. Altså hvis man sidder til en fest, hvor man har sidder og spiser og sådan noget, så har jeg en tendens til bare at blive der, hvor jeg nu sidder. Jeg flytter mig meget sjældent rundt. Det kan være det derfor, det er altid mig, der arrangerer festerne. Altså næsten altid. Fordi så ved jeg, hvem der kommer, særligt som så har du styr på, så har jeg styr på. Det er selvfølgelig en måde at også at agere i det. Det er ikke så tit, jeg bliver inviteret til fester, hvor er andre, faktisk. Er det ikke? Nej, faktisk ikke, når jeg tænker mig om. Jeg troede, at der skulle være sådan, balance i det, så hvis man er den, der inviterer, så vil man også blive inviteret 800 gange tilbage. Ja, det er som om der er et eller andet der. Det kunne være, at jeg skulle tænke over det. Hvad mener du? Hvad det betyder? Betyder det noget, at jeg faktisk... Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke bliver inviteret, men det er sjældent, folk holder fester, ligesom vi har præsteret at gøre sådan 2 gange om året. Vi er også ved at blive nogle... Gamle? Røvhuller? Gamle? Ja. Ja. Ikke jeg føler mig røvhuller. ikke... Altså, du er ældre end mig. Hov. Altid. Ja, det kan vi ikke komme ud af. Det kan vi ikke komme ud af. Nej, ikke altid. Hvis jeg dør før dig, Nå ja. Så kan du godt indhente mig. Ja, men det er lidt trist at tænke på. Nej, vi skal ikke snakke mere om døden. Ikke nej, vi har jo faktisk også aftalt, at vi skal bruge 2026 på positive historier. Ja. Mange positive historier, men der må også være plads til det andet. Jo, livet består jo af begge dele. Ja, det gør det jo. Unægteligt. Ja, det er det, der gør det hele værd. Det var jo kongens tale. Ja. Nu er det så den danske konge, jeg taler. Jeg hørte den. Du hørte den også? Yes, jeg så den og hørte den. Det er en kongelig tale, det var faktisk rigtig fin. Det var kong Harald. Harald? Ja, rigtig fin. Han er ved at være en godt voksen mand, må man sige, men han er god. Jeg tror lige, du skal dreje banditten ned, så den peger sådan ned mod din mund. Sådan der. Ja, okay. Og var der et tema i hans tale? Altså hans tema var faktisk minder lidt om det danske tema. Ja. Og meget også omkring det her med,
nu mixer jeg dem måske sammen. Jeg snakkede faktisk meget om det nære, og det at passe på hinanden, og hvad vi mennesker er, når vi står sammen, hvad vi kan få til, og at man skal gå lidt væk fra det her individuelle mig, til mere os. Ja. Hvorfor tror du, han lige vælger det? Altså, du er jo ikke inde i kongens hoved, kan man sige, men er der nogle tendenser, du ser, hvor det er, som gør det relevant at tale om? Altså, det synes jeg jo, man ser, altså, hvordan skal jeg sige det? Jamen, jeg tror da på, at hvis vi står sammen, altså det der med sammenhold, man kan se, hvad der sker i Europa nu, in general, hele verden. Er det jeg tror, det er meget, nationalisme, national konservatisme? Det er meget sjovt, fordi de er jo ikke med i EU, men de er jo selvfølgelig med i NATO, og med i Schengen, og nordiske konventioner, og hvad det ellers hedder. De er jo ligesom en del af noget større, men man tænker lidt, altså jeg har indtryk af, at man tænker lidt som nordmænd, som værner de der bare sejler sit dejlige lille skib. Altså, som står lidt udenfor. Ja, men det var meget... Tænker man ikke på det som, der er jo det her nordiske samarbejde, at tænker man så ikke som en del af Skandinavien og de nordiske lande og sådan noget? Det tror jeg absolut, det gør. Og det var meget sådan en opfordring med, at vi skulle stå sammen, og ikke, du ved, at vi bare er stærkere, når vi står sammen. Der har jo også været en svær tid for det norske kongehus, kan man sige. Der er en skandal. Hvad er det? Hvordan er det nu? Der er en søn. De er jo blevet gjort meget folkelige. Altså nu er jeg ikke royalist på nogen måde, altså, og jeg har ikke boet i Norge i over 20 år, men de er jo altså helt tilbage fra dengang kong Harald mødte, hvad hedder hun nu? Sylvia? Nej, det er den svenske. Hvad fanden hedder hun? Det er ikke kun mig. Nej, men altså navnet er mig. Han mødte hans kone. Hun var jo ikke med blåt blod. Nej, så det var en jeg tror en virkelig, ja, det var det faktisk. Og det er jo mange år siden. Kong Harald er vel midt 80'erne eller sådan noget nu. Så det er mange, mange år siden. Men dengang var Olav jo kongen, hans far. Og de brugte virkelig lang tid på at lukke det her ikke blåt blod ind i kongehuset. Det tog mange år, for de åbnede for, at det var okay, at han giftede sig med en, der ikke havde blåt blod i årene. Nå, det var det måske ikke. Nej, det er selvfølgelig også en ældre generation. Ja, lige præcis. Og så er det jo så hans søn, Håkon. Han er jo kronprins, og han er sammen med kronprinsesse Mette-Marit, som han mødte for, det har jeg lyst til at sige, 20 år siden. Hun havde så et barn fra tidligere forhold med ind i det her. Og de har så fået børn sammen. Men det her barn, hun har med en eksmand, eller en ekskæreste, har desværre været lidt på kanten med loven, både med stoffer og forbrydelser og vold og voldtægter, og jeg tror faktisk, han er blevet dømt for noget af det? Ja, han er blevet dømt for mange ting. Så det er simpelthen et faktum. Og så plus det, så er hun meget syg. Hun har en eller anden, jeg har lyst til at sige, en autoimmun sygdom. Et eller andet med hende, om den er med lungerne. I don't know, det skal jeg ikke gå ind i, det er fuldstændig. Men de har været udfordret, og jeg tror der også på, at det er også med til at fodre. Han nævnte det ikke på noget tidspunkt i hans tale, men det der med, at man står sammen og bakker hinanden op. Ja, så kongens virkelighed bliver nærmest projekteret over på folket. Ja, tror du det? Det er voldsomt, er det ikke? Altså, nej, jeg tror ikke det. Jeg tror, det er på grund. Men det kan godt være medvirkende, det kan jeg godt se. Jeg vælger at tro, at det handler om det uro, der er. Ja, i verden. Ja, for jeg oplever, der er meget uro. Men grunden til, at jeg spurgte om temaet, det var fordi kong Frederik snakkede jo om det her med lys og mørke, og altså de her kontraster i livet. Jeg kom til at tænke på det, da vi talte om det her med, at vi skal have gode historier, og det er en del af livet. Ja. Og det synes jeg, det er ret fint, at man bliver mindet om det, også i den verden, vi lever i nu, hvor det er vanskeligt, ikke? Altså, tænk bare på oksekødet, Maria. Ikke? Det er frygteligt dyrt. Nej, det er også et dumt eksempel, ikke? Men altså, jeg tror, det er vigtigt, at man husker det der med, at livet handler ikke om, at man skal være lykkelig og have det godt hele tiden. Nej. Jeg tror, det handler mere om, hvordan man møder det, som er svært. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Jeg tror også, jeg sagde til dig på et tidspunkt. Det er ikke altid det der med at spørge, hvordan har du det? Det giver så meget mening, men nogle gange så giver det mening at spørge, hvordan tager du det? Altså, hvordan er du med det? det er en god måde at tænke på det på. Ja. Og det er jo meget det, vi bliver udfordret på hele vejen igennem. Også hvordan vi har det, kan jo godt svinge ret meget, men hvordan er du med det, der nu er? Det er jo interessant, og hvordan man så udvikler sig i den måde, man er med det, der er.
Ja, hvad vælger du at lægge vægt på? Ja, lige præcis. Fordi jeg kom jo kørende ind her i dag, og det har sneet meget. Ja. Og så skulle jeg igennem noget fygesne, og jeg kunne jo godt fokusere på, at nu er det skide farligt, og det er da også irriterende, at der er glat og sådan. Men jeg vælger at kigge ud i landskabet og se på sneen, og jeg elsker jo, at det er der. Vi har også snakket om det i nogle afsnit før, hvor du havde vist mig nogle billeder fra Norge, helt op nordfra, ikke? Hvor der var faldet sne ret tidligt i forhold til her i hvert fald. Ja, lige præcis. Og jeg synes jo bare, det er det bedste i verden. Så jeg fokuserer min optik derhen, hvor jeg får noget positivt ud af det. Når du snakker om lys og mørke, så kan man jo sige, at det gør jo en kæmpe forskel. For i går aftes, da jeg gik med vores hund, så tænkte jeg jo, at her plejer det at være ret mørkt. Altså, det har det været. Men det var bare så lyst, fordi at sneen ligesom lyser. Den reflekterer lysene, ja. Der er gadelygter overalt i den park, hvor jeg går med vores hund. Men det var ligesom om de gadelygter, der var, de gav, altså sneen reflekterede det lys hele vejen rundt, så det var faktisk en meget lys og fin aftenrunde, jeg gik. Jamen, det er så tak for sne. Jeg elsker sne. Ja, tak for sneen. Jeg elsker det der med, når sneen kommer og lægger sådan en dæmper på verden. Ja, kan du huske der for et par år siden? Altså, da der ikke var nogen, der kunne køre nogen steder. Det var så crazy. Jeg passede en hest for en veninde, og den her hest skulle have nogle, den har sådan en form for gammelmands sukkersyge. Kan heste få det? Ja, det kan det godt få. Eller det er ikke sjovt, det er bare... Så den skulle have sin medicin, og jeg havde jo sagt ja til at passe den her hest. Og jeg kunne ikke køre derud. Der er typ 5 kilometer derude, eller måske 7 endda. Og jeg var sådan, okay, vi kan ikke køre nogen steder. Jeg er nødt til bare at spænde på med skitøjet, skulle du sige. Og jeg havde ikke ski, men jeg vandrestøvler. Nej, det havde været sejt, hvis du lige havde fundet langere ski. Det havde faktisk været nice. De står så oppe i Nordnorge. Men jeg gik, og jeg nåede at gå 4 kilometer, så fik jeg lov til at tumle med en traktor, og så kørte han mig hele vejen ud. Eller resten af vejen. Ja, det var faktisk... Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvordan jeg kom hjem. I don't know. Måske har det noget at... Ja, jeg tog ikke hesten hjem. Det kan jeg ikke huske. Det må jeg lade hænge et eller andet sted. Men jeg nåede at tømle med en traktor, efter at have gået halvvejs i meget flot snevejr. Men der var ingen biler. Nej, der er så stille og roligt, ikke? Jeg var ude at gå... Jeg bor lige nærheden af en sø, ved du. Ja. Hvad hedder den sø? Den hedder Ørnsø. Jeg bor egentlig ved siden af 2. Der er Langsø og Ørnsø, men okay. Ørnsø er sådan en lille sø, man kan gå rundt om på 40 minutter. 50 minutter. Noget af den dur. Ja. Og jeg kan stadig huske, da jeg flyttede i mit hus for 6 år siden, der løb jeg meget på det tidspunkt, og så kommer jeg løbende rundt om Ørnsø her, ikke, og skal ind i det første del af skoven. Og det var lige her på foråret, jeg tror det var i maj, hvis man kan, det ved ikke, om man kan kalde det forår, men sådan sen forår, så måske begyndende sommer. Og der kommer jeg løbende op ad sådan en lille bakke, og så står alle træerne med smaragdgrønne blade ind over den her sti, og jeg kommer løbende derhen, og lyset skinner ned igennem, og det var bare sådan helt magisk, og sådan, wow, det er her, jeg bor, ikke? Altså igen, det der med at værdsætte, hvor man nu er. Ja. Men det kom sådan helt, det var ikke noget, jeg skulle søge, det var bare sådan en holy moly. Men jeg går jo så den samme tur, ikke? Og det er meget fedt, fordi så ser jeg det jo i efterårsblade, og i forårsblade. Og i smat. Også det. Men var det i forgårs? Det var i forgårs. Der gik jeg jo turen, hvor det hele var sneklædt. Hver eneste lille bitte gren havde lige sådan 1 centimeter sne på, ikke? Og så kommer jeg gående fuldstændig samme sted, ikke? Og har den her helt anden oplevelse. Altså det er den samme grundlæggende oplevelse, ikke? Men pakket ind i vat, eller hvad man skal sige. Og jeg var sådan, wow, mand. Og hele den der tur rundt, der fik jeg også den der, det var sådan lige der i skumringen, hvor der godt kan blive mørkt ind i en skov. Men der var bare lyst og lækkert. Og der var måske 2-3 mennesker, der havde gået der før vi kom gående der. Så der var heller ikke rigtig nogen fodspor og noget. Så det hele var sådan meget jomfrueligt. Det er skønt, det elsker jeg. Ja, det er virkelig dejligt. Så var du sådan helt høj, yay, her bor jeg. Ja, lige præcis. Det var dejligt. Vi talte om, lige inden vi tændte mikrofonerne, om vi skulle prøve at vende det der med, hvordan vi har det med vaner og nytår og nytårsforsætter. Ja. Og det er jo altid godt, altså du ved, nu går vi jo til podcast egentlig uden at planlægge så meget. Jeg nåede lige at sidde lidt i bilen, inden du kom til tiden. Jeg kom bare meget tidligt. Jeg kom før tiden. Ja, du kom meget før tiden også. Jeg kom bare meget, meget før tiden. Så kom jeg lige til at tænke på, vi har jo faktisk ikke snakket sammen siden 26. december, 27. december. Så
Det var sådan, men det der med vaner, jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, hvordan har du det med vaner? Ja, og begyndelser. Og begyndelser, ja. Det er jo meget, altså der hvor vi er nu, ikke? Det er jo sjovt, vi havde faktisk tænkt lignende tanker, og det er jo nok, fordi vi er her i starten af 2026, hvor man sådan begynder, slutningen af 25, det der med at tænke tilbage, og hvad der skete, og sådan, det giver mening, og nu skal vi så i gang med noget. Hvordan har jeg det med vaner? Jeg synes, vaner er godt. Det er noget af det, der får mig til at fungere. Jeg kan godt lide, at jeg kan falde ned i sådan en fast måde at gøre tingene på. Som et eksempel kan jeg sige, at jeg blev skilt for nogle år siden, ikke? Og så har jeg min familie, og så mødte jeg Gry, og vi er jo sammen hver anden uge, og det kan godt faktisk være lidt udfordrende for mig, det her med, at den ene uge, der er jeg plejer at kalde det single, det er jeg jo ikke, fordi Gry er der jo, men vi lever det der liv der, hvor det bare er hende og jeg, hvor vi går ud og spiser, og det er lidt mere sådan lemfældigt, hvad der lige sker, fordi vi skal ikke cater til nogen andre end os selv, altså vi skal ikke være noget for nogen. Så der fungerer det hele på en måde, og så ugen efter, der har jeg jo mine 3 børn nu. Der er stadig 3 børn, men kun 2 hjemmeboende. Alexander flyttede jo hjemmefra sidste år. Og det er meget sådan forskellige vaner der, ikke? Og det kan godt være lidt udfordrende for mig, det der med at skifte konteksten fuldstændig ud. Så der er noget med, at de i hvert fald gør det nemmere for mig at være mig i mit liv. Der, hvor jeg tænker på vaner, det er meget i forhold til, hvordan jeg etablerer nye, og hvorfor er det egentlig så svært? Altså, det er sindssygt svært, synes jeg. Har jeg et godt eksempel på? Jeg har et eller andet, jeg skal have kørt ind nu. Jo, jeg har faktisk en vane, jeg er ved at køre ind lige nu. Okay. Jeg har fået 2 tennisalbuer. Og det har jeg fået at ro for meget kajak og styrketræne for meget. Simpelthen, der er et eller andet i min arme, der ikke har kunne følge med der. Jeg har haft rigtig meget fritid det sidste år, ikke? Så, og meget af det har jeg brugt på mig selv, på at tage ud og være i naturen i den her båd, og på at, bare på at tage ned og meditere nede i styrkecentret. Og det lige pludselig så, der i juli, tror jeg det var, der fik jeg tennisalbuer i begge sider. Og jeg sådan, wow, hold da op, det er alligevel voldsomt. Og så gør man det, gjorde jeg det, som jeg gør. Jeg googler lidt og ser, hvordan det er blevet. Så der er sådan nogle bevægelser, hvor man kan strække sine arme og sådan noget. Og det prøvede jeg. Og jeg har stadig tennisalbuer 6 måneder senere. Og så googler jeg lidt mere, og så er der noget, der hedder The Rice Bucket Challenge. Har du hørt om den? Nej. Det havde jeg heller ikke. I al sin enkelhed går det ud på, at man har en bøtte med ris, en spand, sådan cirka 40 cm høj. Sådan noget som det der, ikke? Og så sidder man og knurrer risen, sådan her. Og drejer med armene, og vipper op og ned, og dykker ned, og der er sådan, det tager sådan 4-5 minutter. Hvor lang tid, men hvornår skal du gøre det? Jamen det er så det her, hvor vanen kommer ind. Det skal jeg gøre hver dag. Får du det gjort hver dag? Det gør jeg ikke. Og jeg sad hvad forhindrer dig i at gøre det? Ja, det er jo det, der er interessant. Det er, hvad forhindrer mig i det? Jeg har gjort det nemt for mig selv. Jeg har den her bøtte med ris, den står ved sofaen. Sidder du tit i sofaen? Ja, det gør jeg, fordi jeg har jo, når jeg er alene her, mens jeg går derhjemme, ikke, så min frokost spiser jeg som regel, mens jeg ser et eller andet fjernsyn. Mindful eating. Ja, meget. Det skal man heller ikke gøre. Det er noget helt andet. Men det fungerer godt for mig. Så mens du spiser frokost? Jamen, så sidder jeg og kigger på den der spand med ris, ikke, og sådan lidt. Det burde jeg også gøre. Så du har ligesom hænderne ned i spanden, 2 spanden, og så spiser du bare med munden, og ser tv samtidig med. Det her optimering af en selv. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg sidder og kigger på spanden, og erkender, at det burde jeg gøre. Så den er lige der, jeg har gjort det nemt for mig. Men jeg får det gjort måske 3 gange om ugen. Og der er også nogle tanker omkring, okay, hvis jeg har været nede og styrketræne, er det så for meget, og jeg ved ikke, der er noget manglende viden og sådan noget. Så det er bare svært at køre den der vane ind. Det må jeg bare kende, selvom den er lige der. Og jeg har Tror du på, at det virker? Jeg kan mærke, det virker. Okay. Så det er jo det, der er mærkeligt, ikke? Fordi jeg kan jo faktisk mærke en forskel på, når jeg får gjort det der. Fordi det, jeg fandt ud af, det er, at tennisalbuerne kan skyldes, at man er for svag i underarmen. Og man er for ukoordineret i altså du er for stærk på den ene side, og for svag på den anden side? Altså. Ja, eller min egen personlige teori er, at jeg begyndte at styrketræne for 4 år siden, eller sådan noget.
Og så der er jo nogle løft, hvor man løfter sådan en barre, altså en stang med nogle vægte på enden, ikke? Hvor man sådan enten løfter den op fra gulvet eller fra skinnebenene. Så er det, hvordan du holder på den stang måske? Jamen, der er jo et greb der, ikke? Og jeg er velsignet med super stærke ben, så jeg kan løfte rigtig meget med altså virkelig meget med mine ben. Meget mere, end jeg kan holde i mine hænder. Så derfor så fik jeg sådan nogle stropper, man kan vikle rundt om den der, og så pludselig bliver mit greb ikke begrænsende mere. Så i 3 år eller sådan noget, der 2 år måske, brugte de her stropper og blev stærkere og stærkere i mine ben, men mine arme fulgte jo ikke med. Fordi pludselig var de der bare. De skulle ikke holde om noget. De skulle bare holde, men de skulle ikke holde de der 130 kilo fast, mens jeg lavede alle de der gentagelser. Og så går det op for mig, det kan være, det er noget af det, der egentlig er gået galt, at jeg har fået styrket de fleste muskler i min krop, men mine underarme er ikke med længere. De er simpelthen de er blevet sat ud af spillet. Så jeg lavede om der i juli til så også at sørge for, at jeg faktisk skal til at bruge de her underarme. Men jeg har jo fået styrketrænet en del over, så der er langt derhen, ikke? Så derfor de her ris. Og det virker. Så jeg har kun gjort det en måneds tid, men det er svært at køre vanen ind. Og jeg tænker meget over, hvordan kører jeg sådan en ny vane ind. Er det noget, er du god til at køre nye vaner ind? Du har snakket om den her hest, du skulle spændes bagved, tror jeg, du sagde. Nej, jeg har haft hest i mange år. Jeg tror, det var en metaforisk hest, du talte om. Ja, lige præcis. Men det, der er så sjovt, der jeg har jo kunne tage til den hest, den skal jo ses til hver dag. Ja. Der har ikke været noget problem. Ikke noget mark. Jeg tog til min hest, den står jo og venter på mig. Ja. Så har jeg så været uden hest i lang tid, men haft nogle pasningsaftaler, dem har jeg også passet. Men jeg har haft svært ved at lave en commitment med mig selv om at komme over dørtrænet og ned og træne, hvis der ikke var nogen, der stod og ventede på mig dernede. Så jeg sagde, at min veninde... Så forskellen er, når det kun er dig selv, jeg havde en veninde, som er super on point, og når hun siger, hun er der klokken 8, så er hun der klokken 8, og holder også fast i ting. Hun er god til de der... Struktureret. Yes. Ja. Og vedholden. Men der vidste jeg, at hun ventede på mig, og hun... Med vilje gik hun aldrig ind i centret, før jeg kom, så hun stod ude, så jeg ville jo helst ikke lade hende stå og vente. Nå, så du vidste også, hun ville stå og fryse eller blive Nej, det var i løbet af sommeren, så fra maj til oktober, ja. Okay, fair nok, så det var ikke sådan, du har vandrygtet hende på den måde? Nej. Og der var det bare nemt for mig at komme derned. Og så startede hun i arbejde, og ja, så var der ikke nogen, der ventede på mig dernede. Så røg hesten? Så røg hesten. Det er egentlig meget sjovt, at når det er for... Nu siger jeg bare, hvad jeg lige hører. Når det er for andres skyld, så er det nemt. Ja, sådan er det nok lidt for mig. Tror du, det er en Maria-ting, eller en mennesketing? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg har i hvert fald haft hele oktober måned, hele november måned, hele december måned, hvor jeg ikke har trænet. Og jeg kom altså i gang 1. maj, og har været god til det. At holde mine aftaler. Nu skal jeg jo lave en ny aftale med mig selv. Har du så gjort det? Det har jeg gjort. Hvad har du tænkt over i? Fordi du ved jo, det er en ting. Jeg ved, du har nævnt det før. Hvad har du så? Hvilke tanker har du gjort dig i forhold til at skulle tilbage i? Det er jo ikke en helt ny vane. Du ved jo lidt om det, og har prøvet det før, og ved, hvad du skal. Og sådan. Hvad har du tænkt? Jamen, jeg har jo trænet mandag, onsdag og fredag. Fredag for mig er lidt dum, fordi det er typisk den dag, vi mødes. Det kan godt være, at det ændrer sig. Men jeg havde sådan lidt, okay, hvis jeg skal komme til at gøre det, så er jeg nødt til at gøre det lidt mere, end hvad godt er. Altså lidt mere, end hvad jeg tænker på sigt i starten, for at komme ind i den der vane. Altså sætte dig mere for, end du egentlig tænker, du skal? Ja, men jeg er nødt til sådan at være lidt ekstrem i starten. Hvorfor er du nødt til det? Fordi så får jeg en god rytme ind. Rytmen, ja. Ja, så når jeg så beslutter mig for, og så det er lige meget, det kan være andre ting også, men hvis jeg om morgenen sætter mig for, at jeg skal nå det og det og det og det og det, så kan det være små, nu siger jeg i gåseøjne, lidt ligegyldige ting, men jeg har tænkt dem og synes, at jeg vil lave den, og så er det lidt, for at jeg ikke som bare skipper den, så er det vigtigt for mig nu, når jeg er ved at lave nye vaner med træning, at jeg så gør det, som jeg tænker det. Så du laver en plan, og så holder jeg den. Ja. Det tror jeg lyder klogt. Så jeg er sådan meget for at kunne stole på mig selv. Jeg tror, det er det handler om. At når jeg så
beslutter mig om aftenen, sådan og sådan og sådan, så holder jeg det næste dag. Og jo flere gange jeg kan bevise for mig selv, at jeg faktisk gør, som jeg tænker, jo mere kan jeg regne med mig selv, og jo nemmere er det også at indøve nye vaner. Så det der med at bare ligesom skippe det, bare fordi, at det har jeg ikke lyst til den dag, det er der ikke noget, der hedder. Nej. Så det hedder, altså... Nu har jeg besluttet mig for det, så det er sådan, det bliver. Så det er sådan, det bliver. Og det er klart, jeg er opmærksom på, at jeg skal lytte til mig selv, og hvis jeg har brug for hvile, og man kan sige, nu har jeg faktisk været nede og træne alle dage den her uge. Det er voldsomt. Ja, men altså det er 5 jo... gange, hvordan kan du holde til det? Det tror jeg ikke 5 gange, jeg har ikke været afsted i dag. 4 gange. 4 gange, okay. Ja, men det jeg så starter med, det er, at jeg deler kroppen ind i flere dele. Ja. Så jeg har mandag lidt opvarmning, bentræning. Tænker, den er god at få overstået. Den kræver ret meget kræfter, og den er ret udmattende, synes og det er jeg. også den, der er lidt irriterende, ikke? Det er hårdt, ikke? Det er meget det er hårdt, og specielt når man har så lange ben som mig. Så ja, tynde, du skal lange ben. meget længere op, end jeg skal, for eksempel. Ja. Og så havde jeg en dag med lidt cardio og ryg dagen efter. Altså sådan noget løb og sådan noget. Men jeg skal ikke løbe så meget, fordi at, jeg har en ekstern springhofte. Det skal vi ikke ind på. Det er bare en lille gimmick. Det gør ondt i mine hofter, når jeg løber. Så jeg går eller cykler. Ja. Eller ror. Og det er jo... Jeg tænker det som... Det er godt til min rygtræning at bruge romaskinen den dag, jeg skal træne ryg. Ja, der får du jo aktiveret de der store muskelgrupper bagpå. Så kan jeg... Mave kan jeg jo så gøre hver gang jeg træner. Lidt forskellige øvelser. Så ja, jeg deler det bare ind. Og så noget overkrop på forsiden. Altså sådan, det har lidt balance mellem push and pull. Altså der, hvor man skubber vægt op eller væk fra dig, eller hvor man... Jeg trækker. Ja. Så de dage, hvor jeg sådan trækker den her vej, så hænger jeg også i sådan en stang, så jeg ligesom får strukket lidt ud. Og ja, så det er ikke... jeg skal lige i gang, og jeg skal jo virkelig passe på, at jeg netop ikke overtræner, men at jeg ligesom får det ligesom justeret til, at det fungerer for mig. Men det føles rigtig godt. Og i går gjorde jeg noget så nice, synes jeg, som efter træning, så tog jeg over på Aarhus Svømmestadion, hvor jeg lige købte en billet til at komme ind i deres... jeg kunne godt bruge banerne og svømme. Det synes jeg det var lidt koldt. Så jeg satte mig i saunaen. Så jeg havde sådan 3 intervaller i saunaen. Koster 57 kroner. Det er fine faciliteter. God sauna. Der var 80 grader. Det var fint til mig. Så havde jeg sådan nogle 15 minutters intervaller af 3 gange 15 minutter. Hvad er intervaller? Hvorfor intervaller? Hvor jeg sad i saunaen i 15 minutter. Jeg synes, det er varmt, og jeg er ikke øvet i det, så jeg skulle lige ud i bruseren og lige skylle. Okay, på den, så går ud og køler ind, ned og så tilbage ind. Ja. Fungerer det som en slags belønning bagefter så? Ja, jeg blev... Altså det synes jeg, det var dejligt og blødgørende og varmende, og ja, det synes jeg faktisk var nice. Jeg gad godt at have en sauna. Nu er du jo velsignet med en mand, der kan finde ud af at bygge ting, så det kan være, at han kunne bygge et eller andet til dig. Han jokede i går og sagde, hvor fanden skal vi have den hen? Ja, det ved jeg ikke. I kælderen måske. Så kunne den give noget varme op i lejligheden. Ej, I kan også købe et sommerhus, og så have den der. Ja, det kommer vi til. Men tilbage til det der med vaner. Jeg tror egentlig, at når jeg så tænker over det, at jeg... Altså typisk, så kan jeg gå og tænke noget i lang tid, før jeg gør noget ved det. Men så er jeg så motiveret til det. Så bliver det sådan, så er det nemmere for mig. Hvis du overvejer, hvad er det så du overvejer? Altså hvad er det der gør i den overvejelsesproces, at det så er nemmere? Så er det noget, der rigtig betyder noget for mig. Så du har vendt med dig selv, om du faktisk gider at lægge indsats. Så lidt ligesom vi taler om der, da vi taler om den, altså da du gik ind, da vi gjorde det her sammen, ikke, og du sådan overvejede, var det nu din egen energi, eller min energi, eller hvad var det? Nej, men det, er det noget af det samme, eller? Ikke helt, fordi det her, det er ikke en vane for mig. Det her, det er noget, altså jeg kan godt lide at gå med ting, der har energi. Altså der giver mig energi. Jeg skal ikke gøre ting bare for at gøre det. Altså jeg skal gøre det, fordi at jeg kan mærke, at det giver mig noget. Ja. Og det at skulle lave en podcast sammen med dig, det skulle ikke være noget, altså nu havde vi jo aldrig prøvet det før. Jeg anede ikke, hvad vi gik ind til. Jeg kendte dig jo lidt, men jeg kender dig jo bedre nu. Hvor jeg sådan, var det noget, jeg synes var nice? Kunne vi få flow i det?
Så det forhold havde jeg brug for at mærke, hvordan har jeg det, efter vi har været i studio sammen. Jeg forstår, og gør mig selv opmærksom på, at Maria, du skal jo gøre det for Sørens skyld, du skal jo gøre det for din skyld, fordi så bliver det ægte. Så jeg tror, det var mere det. Alright, ja. Jeg forstår forskellen. Men jeg kan godt lide, at vi har en fast aftale om fredagen, at det er sådan en ting, at der er nogen, der venter på. Der er jo også noget vane og noget rytme og noget der. Ja, og tilbage, altså ligesom du sagde, altså jeg tror, for 17 år siden, var jeg måske sådan en, der lavede om på vaner hele tiden. Altså jeg havde ikke nogen, men det skaber egentlig, altså jeg var lidt bange for vaner. Så det var sådan... Var det en tanke, du havde dengang? Morten for eksempel, han spiste det samme til morgenmad. Every morning. Og jeg var sådan, når han skulle lave... Det var jo nemt at lave morgenmad til ham, for jeg vidste jo, hvad han skulle have. Der skulle ikke tænke så meget over. Nej, når han skulle lave morgenmad til mig, så var det jo... Altså hver anden dag har jeg jo lavet om på, nej, nu spiser jeg ikke det, nu spiser jeg ikke det, nu vil jeg kun have det. Så jeg lavede jo hele tiden om på det. Ja. Eller bare, hvor man stiller tandbørsten. Kraft på at få det. Den kan jo stille alle steder. Seriøst? Altså, ja. Altså. Ej, det skal ikke, fordi det ligger rigtig meget i mig, det der med at gøre tingene ens. Så en af de ting, som jeg har med Gry, det er, hun er sådan en, der går og flytter ting. Altså hun rydder op, men ting bor ikke rigtig nogen steder. De bor sådan lidt forskellige steder. Så de er ryddet op, men de bor ligesom ikke der, hvor nye steder? Ja, nye steder. Og det er ret svært for mig, fordi jeg gider ikke bruge tid på at lede efter ting. Og hvis den ikke lige er der, hvor den er, så okay, nu er den ikke der, hvor den er. Eller plejer at være, så kan jeg næsten ikke få mig selv sat op til at prøve at lede efter den der. Så fint nok, så er jeg videre til noget andet. Så det er sådan en ting, vi skal... Men det er simpelthen for at spare på, hjernecykluserne, tror jeg. Apropos det, jeg tror faktisk, det var en måde, jeg ubevidst kunne gøre mig selv uundværlig i hjemmet. Jamen, jeg har det liggende. Fordi Morten skulle jo altid spørge mig, hvor er det her nu? Hvor er det her nu? Men det er jo mental load, Maria. Ja, det er det nok. Men selvbestaltet mental load. Du skal måske ikke gøre det, når du bliver ansat hvis du er ansat i en virksomhed eller andet sted. Så det er jo også en måde ansat i en virksomhed. Ja, det er rigtigt, ja. Det, men det er jo det der med mappestrukturen. Ja, præcis. Nu lægger jeg det nye map. Nu lægger jeg ansættelseskontrakterne i marketingmappen i stedet for. Præcis. Det er pissegodt. Det er en god kan man måde, altid finde det. Nej, det er irriterende. Men jeg kan godt lide vaner. Altså vaner, der giver mening. Ja, selvfølgelig. Jeg synes, du har fat i noget omkring... Altså, der er noget med gentagelsen, det der med at tage noget... Altså, når man gentager ikke skal forholde sig til det, så sænker man jo en eller anden form for barre i forhold til at få gjort noget, når det ligger i system, ikke? Så Morten der spiser havregryn hver dag, eller hvad nu det er, det er vist noget andet. Det er vist æg, er det ikke? Eller ja, men nu er det jo lavet om. Nu er det nyt. Jeg har jo haft indflydelse på det. Men når man gør det, så skal du ikke bruge... Så sænker du jo barren for at få gjort det, ikke? Og det er jo også lidt det, jeg hørte dig, da du sagde det der med, nu har du trænet hver dag den her uge, ikke? Så der har ikke været et spørgsmål mandag. Jo, der var et spørgsmål mandag, ikke? Men tirsdag, det er jo hver dag. Onsdag, det er hver dag. Så jeg kan sagtens, der er et eller andet der, ikke? Så tager du ligesom, hvad kan man sige, en beslutning ud af det, fordi du har allerede truffet beslutningen om søndagen, at det er hver dag. Lille smule tricky i dag, fordi at op i mit hoved skulle jeg jo ned og træne. Jeg kunne godt se, min søn har fødselsdag i dag, vi skulle spise morgenmad sammen, jeg skulle lige, alt muligt, inden jeg skulle herind. Jeg kunne ikke nå at træne. Jo, det har jeg, dårlig undskyldning. Jeg kunne have stået op 5:00 og gjort det, inden jeg vækkede familien med morgenmad. Det skal også passe ind i en det skulle lige. Jeg også tænker sådan lidt, kan jeg nå det i morgen? Det ville være dejligt, hvis jeg kunne. Altså, kan du nå det bagefter? Jeg kan ikke nå det bagefter. Nej. Så... Det er sådan forbudt. Nu har jeg været i bad. Nu har jeg styr på det, så skal jeg ikke til det. Det er måske også en del af det, at du kan optimere lidt ved ikke at skulle 2 gange i bad. Ja, lige præcis. Jeg gør faktisk noget af det samme. Fordi det der med, hvis jeg ikke går i bad, så ved jeg, at det skal jeg, når jeg har trænet. Så hvis jeg ikke gør det, så skal jeg jo træne, før jeg kan komme i bad. Jeg skal i bad, for der er ikke nogen, der skal lugte til mig, når jeg lugter af knu. Altså. Så det er sådan en lille... Det er sjovt, at vi gør det samme der. Jeg gør faktisk noget lignende. Noget af det, jeg gør, det er, at jeg... Lige nu er mine uger ret nemme, fordi de ligner hinanden, ikke? Men, det gør de jo så ikke. Nej, men jeg har meget tid på den måde, ligner de hinanden. Ja. Ikke? Så det er ikke så svært. Nej. Jeg har bare lagt mig fast på, at det er en god måde at starte dagen på, ligesom du også har gjort, fordi der er jeg har færrest undskyldninger 7:00 om morgenen. Når klokken er
3 om aftenen, eller om eftermiddagen, eller 4, eller 5, der har jeg mange undskyldninger. Så har det været en hård dag, og så har jeg gjort det ene og det andet. Men når det er det første, så er der ligesom ikke andet. Nej. Så det er den ene ting. Så det fungerer rigtig fint for mig, at der ikke, der er ikke 100 andre ting, der sker. Jeg står bare op, tager mit tøj, og tager afsted. Den anden ting, som har fungeret super godt for mig, det er lidt eller det, du taler om, men hvor jeg har lagt, jeg har kigget på min uge, når den sådan er kompleks, ikke? Altså, okay, den her uge har jeg måske 3 kundemøder, de ligger, hvis det er udenlands for eksempel med nogle amerikanere, så ved jeg, at de ligger efter 3, fordi der er 9:00 på østkysten i USA, og senere, hvis du kommer længere over mod vest. Så der vidste jeg, okay, så er mine aftener ude. Så jeg har sådan prøvet at kigge på, hvor bliver det svært i løbet af ugen, og så forestille mig en plan rundt om det, og sige, okay, hvis jeg skal træne den her uge, og jeg gerne vil have 2, altså jeg har lagt mig fast på, at jeg gerne vil 2-3 gange, gerne 3 gange, så har jeg en idé om, hvor på ugen det ligger, så jeg skal mandag, fordi der skal jeg ingenting, men tirsdag har jeg det her møde, så der bliver de her møder, der kan jeg ikke. Okay, jamen så er onsdag givet, fordi så er jeg ligesom klar igen. Og så ved jeg også, at jeg skal gerne have det gjort i løbet af hverdagene, for når det først bliver weekend, og jo længere jeg kommer hen på ugen, desto trættere føler jeg mig, ligesom om mandag, der nulstiller det på en eller anden måde. Så er jeg sådan, det er 100%. Og når jeg kommer til fredag, så er jeg måske på 75, hvilket jo er lidt underligt, måske. Så jeg prøver sådan at have sådan et mentalt billede af, hvordan ser min uge ud, og hvor er de der 3 muligheder for at træne. Det kan være mandag morgen, det kunne være onsdag, og så måske torsdag, fordi fredag ved jeg, at jeg skal ud og et eller andet, ud og drikke vin eller sådan noget. Fordi så har jeg truffet min beslutning om søndagen i forhold til, hvornår det er, og så skal jeg bare følge planen, jeg skal ikke gøre noget. Så sænk barrieren, så det ikke bliver sådan en, du ved, ligesom at skulle finde ud af hver dag, hvad skal jeg have til morgenmad? Det har jeg ligesom, Det har man styr på. det har man ligesom fundet ud af. Ja. Så det er en måde, altså jeg tror, der er noget omkring det der med at få sænket barrieren omkring at komme afsted. Ja. Nu er der et eller andet, der driller. Er der? Nu er der kun lyd i den ene. Ja. I prøver. Tjek manden. Undskyld. Er det bedre? Ja, det er lidt bedre, tror jeg. Ja. Nu mister jeg helt tråden. Barriere. Barriere. Er der andre ting, du gør for... Altså, er det noget, du gør det der med at prøve at... Og gøre tingene ekstremt. Altså, sænke barrieren for at komme i gang? Du sagde jo, der er også noget, du gør for at hæve dem, kan man sige, fordi du siger, at du gør det ekstremt. Ja. Du gør det hver dag. Ja, jeg gør det hver dag. Men måske er det i virkeligheden også en måde at sænke barrieren, fordi når det er hver dag, så skal du ikke tænke over det så meget. Ja, det virker lidt på begge måder. Det virker på begge måder, det kan jeg godt se. Ja, men jeg kan godt, jeg tror det er sådan, den, ja, nok lidt en ubevidst måde, jeg gør det på, så gør jeg det sådan lidt voldsomt. Men det der er, det snakker vi også om tidligere, det der med, at jeg, altså nu har jeg jo sat mig for, at jeg skal øve mig i at gøre mig sådan, altså dykke lidt dybere i ting. Så jeg skal ikke bare, altså nu, når jeg træner, når jeg er nede og træne nu, så prøver jeg lidt at virkelig være bare til stede i min egen træning. Ja, og jeg hvordan er du det? Ja, det har jeg faktisk været den her uge, de 3 første dage mere end i går. Du ved, jeg har jo lidt antennerne ude, det der med, at jeg kan godt være lidt, det er godt, det kunne også to, der sidder herinde, og en gæst nogle gange, fordi hvis det bliver for mange, så kan jeg lige miste tråden. Og når man er nede i Pure Gym på Dalgas i Aarhus, så er der unægteligt mange mennesker, specielt nu her i januar. Der er smæk på, der sker alt muligt. Så jeg har mine høretelefoner i, og så sætter jeg et eller andet på, som ligesom kan tage mit, altså luk af for støjen udenfor. Så skaber du en boble omkring dig selv. Ja, og så prøver jeg lidt at virkelig være til stede i de øvelser, jeg gør, eller det, jeg gør, og mærke, du ved, når jeg går på, hvis jeg nu gik på et løbebånd, hvordan jeg så bevæger mig på det her løbebånd, om jeg føler mig, hvad er det lige, der sker i min krop, hvor er det lige, går jeg lige og holder vejret lidt, eller når jeg laver nogle øvelser, får jeg trukket vejret ordentligt, og det glemmer man, når man har så meget fokus på at få kontakt til den givende muskelgruppe, eller hvor kan jeg mærke det her hen, spænder jeg for meget i mine hænder, eller
et eller andet, det kan være hvad som helst. Er der noget, der går ondt? Hvordan gør det ondt? Får jeg trukket vejret igen og igen og igen, så glemmer jeg, at der er mennesker. Altså, jeg blev helt overrasket den anden dag, hvor jeg sådan, wow, der stod lige 6 andre, og jeg havde slet ikke set dem. Ja. Og det betyder jo, altså, det tror jeg skal holde fast i. Altså, det der med at være ind i dig selv og være... Ja, var sindssygt nærværende med mig selv. Kontakt mellem hovedet og kroppen. Ja, præcis. Det tror jeg også er vigtigt. Der er vel også en nydelse forbundet med det der med at kunne mærke, at kroppen arbejder. Ja, og det kan også... Det er vi jo bygget til, det vil vi gerne. Ja, og jeg kan virkelig godt mærke det sådan, nu her i dagen efter. Jeg kan mærke så er du, hvad hedder det, bonus? Bonus. Er du øm? Ja. Jeg er bare øm, ja. Det kan både være godt og skidt. Ja, men det er på en god måde. Det kan også få gjort for meget. Ja. Og der er det godt, du deler din kroppen op i bidder, som du siger, og så tager noget, hvor man kan sige, træner nogle muskler den ene dag, og nogle andre. Ja, jeg tænker, så er det lidt tid til restituering. Jeg er jo ikke 25 længere, så min krop har nok brug for lidt pause indimellem. Det tror jeg er sundt. Jeg tror også, det er sundt i forhold til... Fordi en ting er jo at komme i gang. Der er jo også noget med at holde vanen kørende over lang tid. Ja, og det er den der vedholdenhed. Det var det, jeg ville tilbage til. Tak, fordi du førte mig tilbage på sporet. Det der med, at jeg skal gå lidt dybere ind i ting, så at jeg netop gør mig jeg har lyst til at sige skikkelig umage. Det siger man ikke på dansk. Rigtig umage. Altså, når jeg så gør det, at jeg gør det ordentligt, at jeg bliver vedholdende i det. Selvfølgelig kan der godt komme nogle justeringer. Det kan jo godt være, at jeg har en idé om, hvordan tingene skal være, og min krop eller sind eller nervesystem ikke responderer på det, som jeg havde tænkt, at jeg er nødt til at gøre om på noget. Det er der plads til. Det er ikke sådan, det er ikke på død og liv for alt i verden, fordi altså, får jeg ondt eller sted, får jeg en tennisalbue, så er jeg nødt til at ændre på noget. Ja. Det er man skal være forberedt på at justere i forhold til... Livet bølger jo også op og ned. Der kan jo være perioder, hvor man har super travlt med et eller andet. Ja. Og det er lidt ligesom med, med det, jeg taler om med ugerne. Ikke? Jamen, så skal man bare være bevidst om, at her skal jeg være agtpågivende i forhold til at holde fast i det omfang, jeg nu kan. Så man holder fast i vanen, men på et niveau, hvor det kan være med. Ikke? Så jeg havde en periode, hvor... sidste år, hvor jeg skulle, det var da jeg skulle ud af det her firma, hvor jeg havde ret meget fokus på alt det, der skulle ske i forbindelse med det. Og med det blev min evne til at engagere mig i sådan noget som træning mindre. Og så sagde jeg til mig selv, det er faktisk okay, at altså jeg gav mig selv lov til det, og sige, okay, nu er det måske en gang om ugen, i stedet for 2 til 3 gange om ugen, fordi så ved jeg i hvert fald, at jeg holder gang i det, og det er med til at jeg ikke skal til at starte forfra, når jeg kommer tilbage. Så det der med at give sig selv lov. Altså, ja, jeg tror også for mig, er det virkelig meget den motivation, jeg har for at skabe en ny vane, en ny rytme, en ny, hvad nu end det er. Den skal virkelig være, altså den skal være ægte. Altså jeg har svært ved at... Altså, det er svært for mig, at det skal være nogle ydre ting. Det skal være sådan, det skal være noget core-agtigt inde i mig. Det skal komme fra dig selv, ja. Ja, det skal komme fra mig selv, og ja, motivation skal være sådan genuin, ægte, inde i mig, for at jeg skal kunne holde fast i det. Men jeg kom til at tænke på, da du sagde det, at jeg kan vide, om kan man forsere en vane. Altså, der er jo noget med, du ved, hvis du skal stå op 5:00 nej, lad mig give et andet eksempel. Da jeg fik børn, der lærte jeg ret hurtigt at stå op tidligt om morgenen. Fordi, når det var behov? Jamen, det var der nærmest hver dag, fordi jeg havde mange af dem. Så jeg har mange af dem. Men det var jo en vane, der blev forseret på mig. Der havde jeg jo en hest, der havde brug for mig, kan man sige. Men jeg står stadig tidligt op. Altså den vane, der blev forseret på mig, min krop har ligesom omstillet sig på en eller anden måde til, at nu det er sådan, det er. Kunne du lave om på det, hvis du vil? Og sove længere? Vil det give mening? Ja, jeg tænker godt, man kunne lave sådan en jeg ved ikke, om det er negativt at stå sent op, men det er derfor, jeg kalder den antivane, fordi jeg forbinder det at stå sent op med noget. Altså, det er bedre at stå tidligt op, men kunne man lave en antivane, eller ja, altså det tror jeg på, man godt kan. Man kan godt vende sig til... Altså det er jo bedre at stå tidligt op, hvis det passer til det liv, man har. Men hvis du nu havde natarbejde eller skiftende arbejde, så kan man sige, så alt er jo sådan lidt... Ja, det er relativt enig. Ja, lige præcis. Jeg tror, det væsentligste der er, at man holder at det giver fast mening i det. For dig i dit liv, at stå op tidligt. Jo, og man så ikke varierer det for meget. Ja. Men det er noget med søvncyklus og sådan noget. Har du nogle dårlige vaner? Eller dårlige vaner? Ja, definerer en dårlig vane, det er jo noget, vi nok er enige om.
Dårlige vaner. Jeg har en dårlig vane. Hvad er det? Jeg æder mine følelser. Det bliver du nødt til at uddybe. Det skal jeg nok. Hvis jeg synes, der er noget, der er svært. Det kan være alt muligt. Det kan Altså være... trøstespiser? Ja, præcis. Og det behøver ikke at være noget stort og voldsomt. Det kan godt bare være sådan en lille ting, hvor wow, det her var en telefonsamtale, der ikke lige gik, som jeg håbede. Eller sådan. Så kan jeg mærke, dukker der en lyst op til at... Så der, hvor nogen vil tage en smøg? Ja, så erstatter man det måske med en eller anden form for trøst, ikke? Om det så er det ene eller det andet. Du har brug for en belønning. Jamen, ikke engang en... Ja, altså trøst er det rigtige ord. Det er ikke en belønning, for jeg har jo ikke gjort noget godt af min egen selvfortælling. Så når noget for eksempel driller, eller prøver jeg bare lige at forstå. Hvis noget bøvler, eller driller, eller noget har går der på, så trøstespiser du. Ja. Så gør du noget... Er det godt eller skidt for dig? Jamen, det bliver jeg tyk af. Så det er skidt. Og jeg spiser jo ikke, fordi at jeg har lyst til at spise. Det er ikke... Du trøstespiser frugt? Nej, det er typisk et eller andet, der ikke nærer mig på nogen måde. Det er det, der... Så det er ikke godt. Det er det ikke. Og det er jo... Det er lidt ligesom, da vi taler om det her med, at jeg sidder og spiser frokost, mens jeg ser tv, ikke? Altså, jeg spiser jo ikke, fordi jeg har brug for det. For næringen. Jeg spiser, fordi at det er følelsen af at indtage noget, jeg er ude efter. Altså, når du spiser frokost, er det vel for næring? Jo, men når jeg trøstspiser. Okay. Så handler det men om er du opmærksom på det? Jamen, du det er ved det. Det er jeg blevet. Så jeg er det de der mønstre, man har i boende, ikke? Så det er jeg blevet opmærksom på, men det er ikke altid, jeg ligesom alle mulige andre mønstre, man er opmærksom på. Så det er ikke altid, at jeg fanger det. Ej, det er mega interessant. Jeg ved, hvad er det lige, der sker op i hovedet? Altså, du ved, man sådan, ej, det er træls, jeg skal lige have en pose chips. Og så når man så tænker, inden man tager, ej, nu starter du med det her, det er en dårlig vane, men du gør det lige alligevel. Det kan man sagtens. Det sker for mig også. Ja. Der er også nogle gange, jeg afværger det. Og der er nogle gange, hvor det bare sker, uden at jeg har haft nogen processer, og hvor jeg så bagefter tænker, upsi, så skete det lige. Men når du tænker, mens du gør det, jeg burde ikke gøre det her, men jeg gør det alligevel. Nej, når først jeg er i gang, så er det ikke det. Så det er typisk noget, du ved, der foregår før og efter. Men finder man så undskyldninger for sig selv, for at man godt må gøre det, selvom man ved, det ikke er godt? Ja, det er interessant. Det er et godt spørgsmål. Finder jeg en undskyldning? Nej, det føles som et behov, som min krop byder mig. Så der er ikke brug for en undskyldning som sådan. Er det noget, du må sige til, hvis der går... Ja, spørg bare løs. Jamen, jeg tænker bare sådan, er det sådan konsekvent, eller kan du godt stoppe det hver anden gang, eller hver tredje gang? Jeg er blevet meget bedre til at stoppe det, og det handler om årvågenhed. Altså simpelthen det at... Være til stede i... Ja, lige præcis. Det er ligesom når man... Altså det er derfor, jeg sammenligner med alle mulige andre mønstre, ikke? Det er bare en ting, der bor i mig. Så handler det om at sige, okay, nu får jeg lyst til det her. Hvad er egentlig årsagen til, at jeg har lyst til at spise en stor skål slik? Stærkt, at du stiller dig det spørgsmål, tænker jeg. Ja, når jeg husker det, kan man sige. Ja, men en gang er bedre end ikke. Ja, præcis. Og det kan også være sådan noget med, hvis jeg er træt. Så jeg prøver også at være opmærksom. Hvis jeg ikke kan sove så godt, eller hvis jeg har drukket alkohol dagen før og vågner op med tømmermænd eller sådan noget, så er der også sådan en eller anden, du ved. Men der kan jeg ligesom henføre det til, men det er lidt det samme, jeg kan henføre det til, hvad det er, der er på spil der. Så jeg ved, hvis jeg ikke sover godt, eller er stresset i en periode, at der skal jeg være ekstra opmærksom på det. Altså jeg har oplevet lignende, hvor jeg sådan jeg nærmest ikke når at tænke og mærke, at jeg craver noget, men hvor jeg lige pludselig har spist 2 stykker chokolade, og jeg er sådan lidt, har jeg spist dem der? Ja. Nå, jamen, det kom jeg til. Ja, for det kommer ikke. Fuck, det havde jeg var ikke til stede, jeg smagte ikke engang på det. Nej, det er jo det, der gør det til en dårlig vane, ikke? Fordi der er jo ikke noget i vejen med at spise 2 stykker chokolade. Jeg er jo heller ikke mådeholdende på nogen måde, fordi det er jo, hvis jeg står over for en pose chips eller noget chokolade, så er det jo en opgave, der skal løses. Så hvis der er en hel plade af det, så gør du det ordentligt. Så ja, der er ikke nogen halve løsninger her. Er der en mulighed ikke at have sådan noget i hjemmet? Det er sådan, det har været mit første løsning på det, ikke? Simpelthen at lære mig selv ikke at købe det. For hvis det er der, så er det sværere. Så det der med jeg udfordrer min egen dovenskab egentlig for at løse det. Hvis det giver mening, så
Så jeg siger til mig selv, du må gerne købe slik. Hvis du sidder og craver det der, og du gider at flytte din mås ud i bilen og køre ned til, hvor slikket bor, og vælge noget, så må du gerne. Og det, der sker jeg var ved at sige 9 ud af 10 tilfælde, det er oftere, altså det er færre end det er måske 1 ud af 20 tilfælde, så gør jeg det. Jeg gør det samme med, vi har, jeg ved ikke, om I gør det hjemme hos jer, vi har sådan noget, det, vi kalder fredagsguf, det tror jeg, der er mange, der har. Ikke? Så om fredagen, der må man gerne synde. Og så, når jeg er ude og købe ind, så ringer jeg typisk til mine unger og siger, hey, er der noget, I trænger til? Og nogle gange får jeg fat i dem, nogle gange gør jeg ikke, og så køber jeg noget til dem. Og så spørger jeg mig selv, har du lyst til det lige nu? Altså, mens jeg står der, eller gør jeg det, fordi det er fredag? Og der er svaret næsten altid, at det er, fordi det er fredag, og ikke fordi jeg har lyst til det lige nu. Så lader jeg være, men aftaler også med mig selv, hvis klokken bliver 8, og jeg gider flytte min mås ud i bilen, så må jeg gerne. Så jeg spørger egentlig mig selv, om det er et oprigtigt behov, jeg har lige der, eller om det er sådan en eller anden form for, du ved, fordi det lige er sådan, det er lige nu. Ja, det er jo desværre sådan, det er med mange vaner. Det er jo, at man gør det bare, fordi det er ligesom blevet en indøvet til automatik. Det er jo det, der er med vaner, ikke? Så skal vi øve os i mere mindfulness, så når vi gør noget, at vi sådan virkelig... Altså det er jo sjovt, kaffe. Nogen kan jo blive helt addicted til kaffe. Det er ligesom om, den tapper ikke ind i mig. Altså, jeg kan godt lide kaffe, men jeg kan godt lide social kaffe. Så det er ikke sådan noget med, når du står op, så er det det første, du har brug for? Nej, overhovedet ikke. Og det er simpelthen så underligt. Hvor jeg tænker, den vane gad jeg jo på en eller anden måde godt have. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er sådan lidt voksen på en eller anden måde. At drikke kaffe om morgenen. Men jeg elsker den der sociale kaffe. Altså ja, den det er da en mega god måde. Altså en snakkaffe kan jeg godt lide. Ja, det kan godt. Så det er måske kaffen, du egentlig er interesseret i. Nej, men sådan den der er sådan... Den der craving efter at gå over på street coffee og bare få sin espresso. Jeg synes, det smager lidt surt, når jeg sidder alene. Nej, jeg har investeret, så jeg har mig en rigtig god kaffemaskine derhjemme. Ja. Altså, jeg kan godt lide kaffe, men jeg kan bare bedst lide den, når jeg drikker den sammen med nogen. Ja. Altså, jeg sad sådan og tænkte, hvorfor gjorde jeg egentlig det? Det handler om, at jeg arbejder hjemmefra meget. Ja, lige præcis. Ja, den er god. Og så er jeg også inde i, jeg fandt ud af, at når jeg står op om morgenen, så det der med at spise morgenmad fungerer dårligt for mig. Nå. Jeg får simpelthen ondt i maven af det. Så det er som om kroppen lige skal spændes op og være klar. Det er jo så moderne med sådan noget, hvad hedder det, intermittent fasting. Ja, jeg er sådan lidt bla bla. Altså det tror jeg, det giver jeg ikke mange flade ører for. Nej. Jeg tror, i sidste ende, så er det der med kalorier jo relativt nemt, ikke? Du skal bare lade være med at spise flere, end du har brug for i løbet af en dag. Og om du så spiser dem alle sammen inden for en time, eller om du gør det, altså det er bare et spørgsmål om, hvor sulten du så er senere. Så jeg tror, man gør det mere bøvlet for sig selv, end man behøves med det. Men jeg må også sige, jeg ved ikke noget om nogen studier, eller noget som helst omkring det her med at faste. Jeg gør det bare, fordi jeg kunne mærke, det fungerer godt for mig. Og der er kaffen faktisk en del af det, fordi jeg kan mærke, at hvis jeg skal gå til klokken 12, så kan det godt være svært. Men hvis jeg drikker en kop kaffe klokken 11, så kan det lige bære mig frem til klokken 12. Så det på en eller anden måde kan jeg bare mærke, at det tilfredsstiller et eller andet inde i mig, så jeg ikke har... Altså, der er noget sulten, der ligesom jeg kan godt lide morgenmad. Jamen, det kan jeg også, men det er faktisk, det er også hyggens skyld. Altså, jeg kan virkelig godt lide at køre til bageren og hente nogen. Er du sulten nu? Nej, men jeg er virkelig sulten, når jeg vågner om morgenen. Jamen, det er jeg også, men så går der lige lidt, og så er det væk. Øj, de der æg der. Det kan noget. Ja, det kan noget. En hjemmebagt bolle. Men jeg forbinder det meget med hygge, ikke? Så jeg kan godt lide at tage ned til bageren og hente det der brød der, eller varme det i ovnen og have det. Det er måske der, jeg har en hest. Fordi jeg godt lide at lave det til andre, og jeg kan godt lide, at man sidder over det om morgenen, og så hører man måske noget musik, og du ved, det er sådan... Mega hyggeligt. Det er mega dejligt, så det handler om noget andet end det. Har du nogle mål for... har du nogle mål? Det var sådan lidt et gakket spørgsmål. Hvad er nytårsforsæt? Er det noget, du tror på? Nej. Nej? Jeg tror på at gøre shit, når det går, altså når jeg erkender det. Altså gør det... Jeg går ikke og tænker... det passer ikke. Det var bare fordi, jeg reagerede lidt, da du sagde, at du gik og tænkte meget over det, inden du gjorde det. Og sådan, det gør jeg overhovedet ikke. Men det gør jeg nok alligevel. Det gør jeg nok. men jeg tror meget på at springe ud i det.
og begynde Altså at det gøre nye år? Altså fra sofaen og... i det hele taget. Altså, hvis det er den 5. januar, eller den 5. maj, og det er der, jeg beslutter mig for at styrketræne, så er det det, jeg gør. Jeg synes, der er noget mentalt i det, som jeg synes er nice, som måske hjælper mig til at skubbe. Man kan sige, at der er jo lavet alle mulige undersøgelser på, at det der med nytårsforsæt, det er sådan lidt en floskel, og langt de fleste kan ikke holde den mere. Du kan bare se januar i træningscenteret, ikke? Der er en grund til, at der er en højtid, ikke? Men det der sådan er, det er ligesom en mandag kan være en fed igangsætter, fordi ny uge, ny start. For mig så kan det godt være, jeg ved godt, du kan bare gøre det nu, du kan bare gøre det i morgen, men jeg kan godt lide det der med, det føles sådan lidt rent på en eller anden måde, det der med, okay, ny tegneblok fra på mandag. Ja, det kan så det tror jeg, der er også er det, der er med til at drive det for mig. Og jeg tror egentlig, nytårsforsæt for mig, det er jo bare, altså det er lidt ny mandag, altså det er sådan ny uge, nyt, men det er virkelig et clean cut, føler jeg. Synes vi, vaner er gode? Ikke alle vaner, nej. Men jeg synes, vaner er gode. Ja. Jeg synes, jeg har tænkt meget over vaner, og læst bøger om det, så der er nogle ting, jeg synes, jeg godt vil sige højt, når vi nu har valgt at lave et afsnit om vaner. Ja. Noget at det der med barren, altså sætte den lavt, så man kommer i gang med vanen, og så bygge på, det synes jeg er vigtigt. Det er noget, der har fungeret rigtig godt for mig. Jeg gør jo så omvendt. Ja, det kan godt, jeg ved ikke, altså jeg tror, hvis det fungerer, spændende at se. Det er jo ikke alle, som det her fungerer for, så jeg siger bare, det er noget af det, som jeg i hvert fald har set, der fungerer. Det er at gøre det super nemt at komme ind i vanen. Så for eksempel, hvad gør jeg, når jeg skal styrketræne? Da jeg skulle begynde på det, der var en af de ting, jeg skulle overvinde, det var hele det der med miljøet. Altså, jeg kunne ikke se mig selv være i et styrkecenter. Det var meget, meget fjern fra mig. Så bare det at komme derhen var en kæmpe overvindelse for mig. Og det vil jeg sige, ikke genkende til, at selvom jeg har trænet ret meget i fitnesscenter tidligere, for mange år siden, men hvis man så når derhen, hvor man er i rigtig dårlig form, altså ikke super stærk, ikke inde i det, så synes jeg også, det er svært at starte op. Altså at komme tilbage igen? Ja, det var virkelig rart for mig at have en makker til at starte med. Ja, det var det, jeg ville sige faktisk. Ja, fordi der havde jeg en at læne mig op af, så skulle jeg ikke tænke så meget, fordi man tænker bare, fuck, hvad sker på den her? Der tænker du faktisk også barrieren, ikke? Ja, lige præcis. Så for mig var der lidt tankegods i at tænke over, hvorfor har det egentlig været svært for mig at komme i gang med det, for jeg havde lyst til det. Så det jeg gjorde, det var dels den der, hvad er det egentlig? Jamen, der er noget mentalt i forhold til, at jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre af mig selv, når jeg er der. Og så var der noget med bare at komme ind ad døren. Men jeg tror, for mig handler det meget om det der med de der mennesker, flotte mennesker, der er styrketrænet og veltrænet, og jeg er bare en eller anden, svag goble, eller hvad man nu skal sige, ikke? Så jeg allierede mig netop også med en, som var rigtig dygtig til det. Jeg havde en kollega på det tidspunkt, som havde været personlig træner i 20 år. Så gik han til Mads, som han hedder, og sagde, det her er for min skyld, men har du lyst til, at vi gør det her i en måned 2 gange om ugen? Og så fandt jeg mig en hest på den måde, ikke? For så havde vi ligesom, det var mig, der drev det. Ja, lige præcis, men der var en commitment, ikke? Men jeg vidste også, at han kunne vise mig, hvordan jeg var ledes, og så skulle jeg ikke tænke over, hver gang jeg kom derhen, hvordan skal jeg lige strukturere det, og hvordan bla bla, alt det der. Så det der med at have nogen at koble det op på. Og så er man ligesom i gang, ikke? Og så gjorde jeg også op med mig selv. Jeg vil egentlig også gerne tabe mig. Også, for jeg var ret tyk på det tidspunkt, synes jeg selv. Så det er, men der gjorde jeg det, jeg sagde, men jeg ved, det er svært at bygge vaner, så derfor prøver jeg ikke at lave flere vaner på én gang. Det vigtigste er, at jeg kommer ind i det her træningsmodus, og så må alt det der med maven og sådan noget, det må vente til senere. Så jeg kun ligesom fokuseret på den ene ting, så jeg ikke sådan, hvis jeg fejlede, altså jeg prøvede at sætte mig selv op til succes, så hvis jeg fejlede med vægten, så ville det ikke reflektere dårligt på. Giver det mening? Ja. Så én ting ad gangen. Ja. Og så prøvede jeg at gøre den lille bitte, så jeg skulle bare afsted 1 gang om ugen, eller 2 gange om ugen. Om det lige virkede, eller om jeg lige blev meget stærkere, det var lige meget. Jeg skulle bare afsted. Og da der var gået et år af det, så var jeg sådan, okay, nu er jeg klar til at bygge en ny vane op. Så jeg byggede faktisk ikke nye vaner andet end den ene ting. Hvordan kom du i gang med at løbe? Det var faktisk på samme måde. En gang om ugen? Ja, jeg satte mig for, hvor tit jeg ville afsted. 2 gange om ugen. Og så vidste jeg også, jeg ved ikke helt, hvordan det løber, så jeg fandt mig en hest igen. Det var sådan en lille app,
som hjalp mig med at komme op og løbe 5 kilometer. Fedt. Og så var det bare, men det der var ufravilligt, det var 2 gange om ugen. Det skulle jeg finde plads til, altså det der med at have planen for, hvornår giver det mening. Og så lytter jeg også til mig selv, ikke ligesom du siger, hvis man er meget træt og sådan noget, man kommer hen, og sådan, så vil jeg også nogle gange give mig selv fri. Det er ikke altid, jeg kan stole på mig selv, når jeg siger, at jeg er meget træt. Nej, fordi det er nogle gange bare en dårlig undskyldning. Fordi det kan jeg i hvert fald huske med hesten. Der kunne jeg godt tænke, shit, jeg kan ikke komme afsted i dag. Jeg skulle nærmest slæbe mig selv hen. Når jeg så kommer afsted. Fyldt med energi. Dejligt, og alt er godt. Det har jeg også oplevet, og det synes jeg har tænkt meget på det der med, at når jeg forlader et fitnesscenter, hvordan har jeg det så? Jeg kan kun huske 1 eller 2 gange på de her 4 år, jeg har gjort det, hvor det skulle jeg ikke have gjort. Okay. Alle de andre gange, der har det altså været med en større energi. Også når jeg har gjort det om aftenen, altså efter en arbejdsdag eller sådan. Så er jeg faktisk kommet mere energisk hjem. Så det er også noget med lige at huske tilbage på, om det egentlig gør noget der, ikke? Jeg sidder lige og tænker, jeg synes, jeg vil lave en lille opfordring til at blive opmærksom på, og så kigge lidt på, hvad for nogle vaner, fordi i det, vi sidder og snakker om det, nu hvor det har jo ikke planlagt, at vi skulle tale så meget om vaner, men i det, vi sidder og snakker om det, så tænker jeg sådan lidt, hvor mange, altså der er mange flere vaner, end jeg lige troede. Altså, jeg tænker, hvis jeg skal afmontere noget, så er jeg jo også nødt til for at gøre plads til noget nyt, tænker jeg, så er jeg nødt til at afmontere et eller andet, kan vide, hvordan det ledes. Så det er nok også tilbage til de der med ens værdier, tror jeg. Og der byder jo et nyt år lidt op til dans på den måde af, skal jeg drible videre, ligesom jeg gjorde sidste år? Er der noget, der skal skrues på? Hvad gør vi lige? Hvordan kigger vi på det? Og der tænker jeg bare sådan, værdierne må være først. Og så tænker jeg sådan, ud fra værdierne, så kan man se, om mine vaner, de harmonerer. Om det harmonerer. Jamen bliver det ikke meget komplekst og bøvlet? Det ved jeg ikke. Altså man kan jo også bare lave en ny vane. Ja, det er jo lidt det. Det her med at bygge... der er en bog, der hedder Atomic Habits. Ja, I know. Atomare vaner, ikke? Hvor det handler om at lave den første lille bitte forandring, ikke? Ja. Hvis nu har vi kørt meget rundt i det her styrkecenter og træning og sådan noget. Det kan jo være sikkert mange på sinde, ikke? Men lad os bruge det som eksempel, ikke? Jamen, den vane, jeg gerne vil opbygge de næste 3 måneder, det er bare at komme afsted og måske træne et kvarter. Ja. Er det okay? Alt er okay. Fedt. Så om du kun løber 100 meter, så er det bedre end pointen er, så kan du bygge ovenpå, når du har vendt dig til, du kommer afsted. Så kan det være, det 3 gange om ugen, og måske er det en halv time. Eller. Ja. Men de atomare vaner handler om egentlig at gøre dem så lille bitte små, så de er nemmere at lave, og så når du har etableret den, så bygger du ovenpå. Men de skal være gode. Ja, du kan jo godt vælge at sige, jamen jeg trænger virkelig til at lære at slik hver dag. Men det tror jeg på en eller anden måde ikke, man behøver ret meget tid til at køre ind. Det ved jeg ikke, det er et gæt. Det ville være nemt for mig at gå den vej i hvert fald. Vi skal til at runde af. Ja, det er rigtigt. Ja, det er sandt. Skal vi? Ja, havde jeg mere omkring det med vanerne? Altså, vi ved, der er det gode vaner. Det er faktisk det med barn, der det med er allervigtigst. Det er det med. Så hvis du mister motivationen, så sænk barn i en periode. Så er det okay, bare du går ned i fitness, tjekker ind og går hjem igen. Ja, for eksempel. Du har været afsted. Men når du nu er tjekket ind, så kunne man lige tage da godt lige 5 minutter på go-bånden. Ja, for eksempel. Jeg var i sidste uge, var sådan, jeg kan ikke. Men så tænkte jeg, men jeg kunne mærke, at jeg havde lyst. Så tænkte jeg, okay, nu taber jeg ind i det, og så løb jeg bare en tur på et bånd. Det gør jeg aldrig. Men det var fint. Fedt. Ja. Så sænk barren, hvis det bliver hårdt, så holder man også motivationen. Start lavt, arbejde derop, vær villig til at sænke barren igen. Det synes jeg virkelig fungerer godt. Fedt. Ja. Vi får se, om jeg træner næste gang, vi skal på det. Altså i næste uge? Ja, jamen, vi får se. Man kan jo aldrig vide. Nej, det er alt kan ske. Fedt, jeg er blevet så stærk. Mega godt. Har du nogle sidste ting, du vil fortælle vores glade lyttere? Eller undrende lyttere på det her tidspunkt, det ved jeg ikke. Jeg ikke andet end endelig like vores opslag på Instagram. Det betyder noget. Eller like vores opslag på der, hvor du lytter til vores podcast. Del med en ven. Det kan vi godt lide. Ja. Skriv til os, hvis du har noget, du vil spørge om. Endelig og... Eller noget, du synes, vi skal snakke om. Hvis, altså, det er ikke, fordi vi har et specielt unikt perspektiv på alt muligt. Men, og Søren, vi gider jo godt få flere gæster. Det gør vi, ja, hvis du kender nogen, du tænker har en god... Eller hvis du selv har noget. Og man kan jo sådan...
Jeg sad lige i bilen og lavede en lille video inden, hvor jeg så sagde, hvis du har noget på hjertet, men de fleste har noget på hjertet, spørgsmålet er bare, er de interesseret i at dele det? Og det kan jo være stort som småt. Altså, vi har jo snakket om alt muligt mellem himmel og jord. Jeg tror også, mange tænker, om det er stort nok. Er det egentlig noget, men vi jo altså gider høre? Men det er hverdagssnak. Ja, er det ikke det? Jo, man gider jo godt høre. Det er jo det, der er hele i mødet og i samtalen, handler det jo tit om nogle små ting, der betyder vildt meget. Ja. Så det, jeg ved det ikke, men jeg tror næsten ikke, det kan blive for småt. Det tror jeg heller ikke. Vi skal nok få det blæst op. Ja, så kan vi altid lave et livsændrende perspektiv på det. Ja. Mega godt, Maria. Det har været selv en spændende snak. Mega. Og en god start på 2026 og vores sæson 2. Det er det. Og vi siger tak til Wavell igen. Ja. Det er mega sejt, at vi må komme her. Og det ser jeg jo... Kære lytter. Ja. Fedt, at du er med også her. Mega fedt. Ja. Tak, Søren. Vi giver en high five. Der hænge. Var det ikke sådan? Du lod mig snakke i hvert fald 2 minutter, før du high-fivede med mig oppe i køkkenet. Det var ikke i orden. Undskyld. Vi ses på fredag, og vi høres. Vi høres ved næste uge. Det gør vi.